con los terroristas. And do the Harlem Shake. Alle sammen, og velkommen til FIFA Bros første video. Vi skal åbne en 7,5k pakke i dag. ja. Og vi har Else med os. Else. Okay. Det er så vores maskot. Ja. Men skal vi komme i gang? Ja. Skal vi ikke lave en nose pack åbning? Jo. Hvem får lov? Du Det gør giver jeg. held. Okay. Er klar? En op. Au. Så kryds. Og så kigger vi væk. Ja, vi kigger væk. Kom nu. Kom nu. Sådan. Ej, den er okay. Ja. Ham tager vi. Så ja. Ja, det var egentlig bare sådan en kort video. Ja. Jeg håber, I vil synes det er godt, fordi at vi bruger altså ægte penge på det her. Ja. Og det er jo gratis at se, så Ja. vi ses. Hej. Hej.